Siden tidernes morgen har Suzuki imponeret anmeldere verden over. Og nu er den kommet. Det, vi alle har ventet på. Den nye Suzuki Swift. Den har guldfælge, minibar, fjernsyn, massagestol. Vi har spurgt nogle tilfældige mennesker, der har prøvet den nye Suzuki Swift ude på gaden. Nå, hvad har du at sige til den nye Suzuki Swift? Ja, men jeg synes, det er kraftedeme noget pisse af lorterøv. Den der skide bil, den kører så dårligt, mand. Ja. Hvad har du at sige til vores nye bil? Den er rigtig god. Den nye Toyota, den kører så glat simpelthen. Flotte farver og har mange heste. Jeg afbryder dig, men vi snakker altså om den nye Suzuki Swift. Den er altså af lort til. Hvad har du at sige til den nye Suzuki Swift? Ja, den er rigtig dårlig. Der er ikke noget ret i, så jeg mistede mit ben, men ellers skete der ikke så meget. Men den nye Suzuki Swift har dog stadig et problem. Den har intet ret.